Det er helt vildt fedt at være frivillig på Fugl Festival, fordi man møder enormt mange mennesker, og man får set festivalen samtidig med, at man får smagt en masse spændende ting, og der er plads til at få arbejdet og være en del af det, samtidig med, at du kan opleve selve festivalen som gæst også. Man bliver budt velkommen med åbne arme, og jeg synes egentlig også, projektet meget bygger på, at man er frivillig, og de har så mange frivillige herude. Vi møder ind, får en kop kaffe, møder lige dem, man skal arbejde sammen med, stille og roligt, for at se, hvad man skal, og så bliver man tildelt nogle opgaver. Og alle er simpelthen så søde, du spørger bare, hvis du er i tvivl om noget. Ja, man bliver holdt i hånden hele vejen i hvert fald. Og det gør man også inden til tilmeldingen. Hvis man har nogle spørgsmål, så skal man endelig bare skrive. De ligger en meget afslappet stil. Vi får gratis mad. Frokost og morgenmad og aftensmad, i hvert fald hvis man har sådan en hel dag, som jeg har i dag. Og det er lækker mad, som selvfølgelig. Konceptet er også strakt helt ud over os frivillige, så det er helt vildt lækkert. Alle kan helt klart være med til at være frivillig på Fugl Festival, også selvom man ikke har prøvet det før. Både fordi menneskene er så søde og gode til at sætte ind i tingene, men også fordi at arbejdet det er egentlig bare at være her og hjælpe til der, hvor man kan. Så det er helt vildt nemt at falde ind i rigtig hurtigt, også selvom man er ny, hvilket jeg var i år. Jeg føler, at jeg er en del af et større projekt, som rigtig mange mennesker har stået bag og få til at komme op og køre, og det er ret fedt at se lidt fra en anden side, end hvis man bare kommer og ser på en masse telte, der står der allerede. Jeg er ikke normalt sådan typen, der måske er frivillig til projekter, men lige det her, det synes jeg bare er rigtig fedt, så det har holdt ved.